Regnskov er en skov med et årligt nedbør på sådan ca. 1750 mm. Regnskoven ligger ved ækvator, hvor der er varmest, men også kun, hvor der er vand i nærheden. Regnskoven er opbygget i etager, nederst af bundlaget, hvor der er bregner og sådan. Efter bundlaget kommer buskagslaget, hvor små træer og buske. Efter buskagslaget kommer mellemlaget, hvor op til 20 meter høje træer vokser. Efter mellemlaget kommer kronetaget, hvor over 20 meter høje træer skærmer for solens lys. Over kronetaget er der op til 40 meter høje træer. Regnskoven optager CO2 og har derfor en stor betydning for det globale klima. I en dansk skov er jordens planterne rigere end regnskov. Da regnskoven har flere planter per kvadratmeter end en dansk skov, derfor bruges der mere næring end normalt. Regnskoven er så tæt af planter og træer, at kun de højeste planter får udnyttet sollyset. En regnskov er meget tæt, og der kommer ikke meget sollys til skovbunden. Derfor er de fleste dyr flyttet op i træerne, og selv planter er flyttet op. Forskellige planter, de såkaldte epifytter, samt nogle snyltere, gror på træerne. Mange ædle træsorter gror i regnskoven. Man kan her snakke om en symbioseforhold mellem skovens forskellige biologiske liv. En symbioseforhold er et forhold mellem to forskellige arter, der hjælper hinanden. Regnskoven findes i subtropiske og tempererede klima. De største ligger i Sydøstasien og imellem Sydamerika. Klimaet skifter mest i skovens krone og er mest stabil i skovens bund. Det regner meget, ca. 2 meter om året. Der findes forskellige slags regnskove. Klimaet har betydning for, hvilken regnskov det er. Hvis det ligger et sted, hvor der er meget sol og regn, og der er meget fugtigt, er det meget grønne og frugtbare skove. Det vil sige, at skoven er stedsgrøn. Hvis der er mindre regn og sol, eller skoven ligger op ad et bjerg, er sådan en regnskov semistedsgrøn og løvfældende regnskov. Oprindeligt dækkede regnskoven 13% af landjorden. I dag er det blot 7%. De seneste 25 år har rydningen af regnskoven været mere omfattende end nogensinde før. Hvert år forsvinder omkring 25.000 kvadratkilometer af Amazonas, et areal på næsten størrelse med Jylland. Intet tyder på, at tempoet for rydning af verdens mest artsrige regnskov falder. En stor del af skoven er blevet ryddet til fordel for landbrug. En alvorlig trussel er produktion af biobrændstoffer. Den fælder regnskoven for at dyrke sukkerrør eller andre afgrøder, der producerer etanol, som bruges i bilerne i stedet for benzin. Jorden i regnskoven egner sig ikke til landbrug. Der er kun 25% af næringsstofferne, der er i jorden. Resten sidder i planterne. Der kan kun dyrkes på jorden i få år. Derefter sælges det til kvægfarme. Efter 10 år er jorden værdiløs. Derfor fortsætter bønderne med at finde ny jord at dyrke på. Det er altså ikke kun de nye bønder, der udgør en trussel mod regnskoven. Store internationale selskaber, godsejere og de lande, hvor regnskoven ligger i, er også med til at udrydde skoven. Over halvdelen af verdens dyrearter findes i regnskoven. På 1 kvadratmeter af regnskoven findes der mere end 50.000 insekter. Grunden til, at der findes så mange forskellige dyr og planter, er fordi de fleste regnskovsjorde er meget gamle og har haft tid til at udvikle mange forskellige og specielle arter. Leoparden er et kattedyr i kattefamilien. Den er mindre end en tiger og en løve, men meget effektiv. Den lever i alle regnskove i verden, men trives dog også i andre biotoper. Den vejer omkring 45 kilo og er meget smidig, god til at løbe, svømme, springe og klatre i træer, og er god til at kamuflere sig. Orangutangen er en menneskeabe. Den bevæger sig meget frit i forhold til andre store menneskeaber. Den lever det meste af sit liv højt oppe i træerne. Den kommer kun ned på skovbunden for at æde. Orangutangen er det største pattedyr, der lever i træerne. Orangutangen lever helt alene. Den lever i regnskovene på øerne Sumatra og Borneo. Øerne ligger i Indonesien. Den har tidligere også levet andre steder i Sydøstasien. Der findes 2 forskellige orangutangarter. Orangutangen er truet, fordi dens levesteder bliver fældet og ødelagt af skovbranden. Den bliver også jaget, og ungerne bliver fanget og solgt som kæledyr. En ocelot er en lille kat, som vejer omkring 10-15 kilo og kan blive op til 1 meter lang. Den lever i de sydamerikanske regnskove, men også i mere åbent landskab.
Den jager både på skovbunden og i træerne. En næsehornsfugl er en af de største fugle i den asiatiske regnskov. Den lever af frugt og minder på mange måder om tukanen, som lever i Sydamerika.